Hvad er det der? Kæmmer. Ekstra. Ja. Er bare til video. Ja, det er sådan et håndhold. Så går den bare fuld med hele tiden. Ja. Er det sådan, der kan sætte sin øje? Ja. Thank you.
Så har vi en valg, som I nok kender alle sammen. Det gemmer jeg til min beste ven,
men hvis jeg vil til mig velkommen, så æder jeg sgu mit æveste. Den første kærlighed kom til, hvordan vil jeg glemme dig igen? Den første kærlighed kom til, hvordan vil jeg forglemme dig igen? Vi er så lidt tilbage, og så spiller vi lidt hyggemusik. Så er det jo, I lovede at spille den der gode en fra... Ja, men den kommer også. Den kommer også. Men I skal også have lov til at se, I bare lige i gang med. Ja, men der er også kaffe, og der er muligheder for at sidde også om i gården, hvis man nu har nogen, man ikke har set i 100 år, som man gerne vil snakke med. Og der er te og øl og andet som det er. Så, tak til. Jo, det er det.